fordi jeg har så meget åbent nu. Neolitik skal lige før en bronze. Han tager sådan en hel dag. Man kan nå at læse en enkelt en eller to om dagen. Det er så historien om Israel. Bronzealder, så rykkede den for meget frem. Ja, bronzealder, neolitisk. Og så den der civilisation kan lige rykke hen. Den kunne man også. Lad nu være, hvad gør det der med min mus? Jeg kan næsten ikke rykke min mus. Fordi jeg har så mange åbne der. Nej, det er den der, jeg har ved med at have den her åben her. Og så kan man læse, hvad er menstruation, og så neolitik, og så bronzealderen, og så skal jeg jernalderen. Mangler Iron Age. Kanaans land, det er jo så i bronzealderen 2000 i land. Og før det har der også været, det er jo så det, man kalder neolitik. Ikke måske, eller præhistorie. Levanten. Den har jeg længere ned. Den har jeg lige op. Levanten og præhistorien. Levant. Lad os så komme til at rykke. Ja, men nu præhistorien Levanten. Den er kommet til at rykke. Den skulle så rykkes. Det er oppe stedet, men jeg kan ikke se, hvad der har været. Neolitik. Vanden skal lige 3-4 plan, 2-3 deroppe omkring. Hvad står der? Ja, det er så Levanten og præhistorie Levanten. Historie og gamle Levant, og så Kanaan. Neosyriske rige og sådan noget. Altså jeg ved ikke hvilken rækkefølge. Man kan også bare læse den der i morgen, jeg vil læse Israel efter 1948. Den er jo så væk igen. Den skal lige rykkes. Nej, den skal lige rykkes tre pladser ned, den der. 1, 2, 3. Historien om Israel, så vil jeg læse den her i morgen. Historien om Israel efter 1948, hvor de blev selvstændige. Så der skete altså mange ting dengang. Før der var... der var en del af... der var en massakre i 1929. Araberne overfaldt en masse jøder i Hebron og dræbte dem. Det begyndte de jødiske bosættelser begyndte at bevæbne sig og lave sådan en her, som blev til Haganer. Så altså, jeg skal tid til at lære også noget, men jeg skal tid til at læse på det, fordi det er jo kæmpe, kæmpe emne. Nej, før inden selv Israel blev sendt dengang, det var britisk mandatområde, der kom flere og flere jødiske indvandrer i Israel, den jødiske befolkning steg mere og mere. Så jeg skal have tid til at læse den. Vi skal længere tilbage. Der er forskellige arabiske, der kom på flere og flere konflikter mellem den arabiske befolkning. Så jøderne blev nødt til at lave deres politi ned til at beskytte sig. Så lave politi og beskytte deres landbrugskollektiver. Så vi skal længere tilbage om altså 1910-20 stykket. Vi skal helt tilbage de første britisk mandat. Vi skal også mens, altså det er jo kæmpe enormt emne som britisk mandat. Så man har så kommet øget spændinger der i 1910-20'erne og 1930'erne. Der kom øget spændinger mellem den oprindelige arabiske befolkning, muslimske befolkning og... Jeg skal også læse om kibbutzer. Så mange af de der immigranter, jødiske immigranter fra Europa, de var ludfattige. De kom altså næsten de tøj, de store gå i. Så derfor så brugte de jo så kibbutzerne også. Dem, som man kalder socialister, socialist-sionister,
dem, som er, der er en forskellige retninger ind på zionismen. Altså socialist, socialisme, der er også noget, der er religiøs, alle mulige retninger, så det er jo et kæmpe emne. Så de kom nogle gange kun med den nærmest med de store gigier med en kuffert, de har ikke nogen penge og sådan. Så også læse, bruger de kibbutz og landbrugs. Jo, der står vi her, socialist. Socialist, zionisme, den lukker altså ned igen nu, fordi jeg skal ikke prøve 200. Der er forskellige retninger inden, og det er jo så, de så kom for eksempel fra Sovjetunionen, kom fra Rusland, eller Sovjetunionen, jeg ved ikke om det er Sovjetunionen dengang, men der var nogle pogromer, nogle jødeforfølgelser, så der er mange kommet 1 million jøder fra Israel. Ben Gurion, som han, så ham, der så skal også læge, han så var en af de første præsident, skal også læge som ham og sådan. Så jeg har læst om ham på hans liv, han første præsident. Med en sjov frisyre der. Det var som ham som ældre mand. Og der var ham, der udråbte Israel, det kan man læse som ham, skulle også få læst om selvfølgelig. Så man altså kun læst en ting ad gangen. Så jeg ved ikke, hvor vi er lige nu. Så man altså nærmest de der britiske mandatområder, de var imod, og der kom så mange, de nærmest fængslede. De fængslede jøderne på Kypern og putte altså dem, som overlevede Holocaust, som kom med illegal del på alle mulige faldfærdige både. Og Grækenland og sådan noget, de blev stoppet og sådan nogle sendt til Kypern og sad i nærmest fangelejr lige indtil nærmest 1949. Så til sidst så venstrene er så altså lige pludselig begyndte jøderne at kæmpe mod briterne. Der var en bombning af noget, der hedder et eller andet hotel i Jerusalem, hvor der næsten 100 briter, der blev sprunget i luften. Så jeg skal lige, jeg ved ikke, hvor jeg er henne i teksten her. Vi er helt tilbage op i 40'erne her. Nej, vi skal længere tilbage i 1910'erne, 20'erne. Der var en massakre, araberne lavede en massakre 1929 på en masse jøder i Hebron. Så man skal tid til at læse, jeg kan ikke lige finde, fordi der er så mange, jeg har taget mig 3 timer at læse det her. Så vi er først der, første verdenskrig, 1910. Så det er måske hernede de første år i 1924, der er vi dernede, men jeg kan bare ikke huske, hvor er det længst. Der er forskellige her. Men 1929. Det er 1929 palæstinensiske oprør. Hovedoprør, det var så ikke i et jødisk samfund i Hebron, som var massakreret. Det var altså den arabiske palæstinensiske befolkning, de har selv massakreret her. I 1929 lavede de der, de fik altså jøden til at forstå, at de ville altså gerne dræbe dem. I 1929 var der palæstinensisk oprør mod jøder, som gik med muslimer og jøder over Grædemuren, den der mur over Herodes og Jerusalem. Det blev en serie angreb fra araberne mod jøderne, hvor de ødelagde deres ejendom 23. til 29. august. 133 jøder var dræbt af araberne. 133 jøder dræbt i Hebron og sådan ting. Så det var, og så har der også været muligt, mange af de her jødiske landbrugskollektiver også blevet angrebet jo af araber, bevæbnede araber og sådan noget. Sikkert deres kvinder, der har været voldtægter og alle mulige ting, og så er og mor og alle mulige. Der er altså foregået mange ting der.
så hvad der sker. De glemmer så, folk glemmer så bare historien. Så den skal jeg også, det vil jeg også gerne læse. Så det fik så de jøderne der til at bevæbne sig. Se der den der 1929 Hebron-massakren. Altså det er næsten 1930. Så der var en massakre der, og 133 dræbt, måske 100. Hebron-massakre. 67 jøder. 67 eller 69 jøder. Den 24. i august 1929 Hebron. Under det britiske mandat, Palæstina og sådan noget. Altså, du kan også se, hvor meget jeg er på åben her. Jeg skal også, jeg kan jo ikke nå at læse det, men jeg må til at tage. Jeg skal også læse det der. Den er også vigtigt, men jeg er tilbage i oldtiden. Så langt er jeg ikke nede. Jeg er helt nede i bronzealderen. Jeg starter altså på bunden af her. Så det er også, vi skal læse den også. Og men i morgen læser jeg altså den her. Læser lige den der. Også hvad jeg skulle læse det der mandat, inden Israel blev selvstændig. Så. Og jeg skulle læse lige den inden den moderne. Jeg tror nu, jeg læser den der. Altså den her i morgen. Så der er den massakre 1929 på Hebron, hvor muslimske araber, de angriber jøderne der i Hebron og dræber næsten 70 mennesker. Det var motiv falske rygter om, at jøderne de slagtede muslimer i Jerusalem, og de planlagde at angribe den der Al-Aqsa måske. Så der er sådan en lang en der. Så de er blevet hakket i hovedet. De har simpelthen gået til angreb med, hvad de nu havde, med sådan nogle manchetter, økser, knive og sådan noget. Og landbrugsredskaber. Trængt ind i deres hus og dræbt dem. Så ligesom 7. oktober. Så det skal jeg også lige læse om. Så det er den der, og nu tror jeg lige den computer låst. Nej, det er den der, så der har været forskellige, ja, det samme stod mellem den oprindelige arabiske muslimske befolkning og jøder, for der kom flere og flere jøder, også efter 2. verdenskrig. Som det ligger før det. Der er også den her 1936 arabisk revolt, der har også været 3 år, der har været sådan noget der. Så folk ved ikke, nu er I mens, de ved altså ikke sådan nogle ting. Der har været et arabisk oprør der, 3 år. Det er imod det britiske mandatområde der. Faktisk noget med briterne, de faktisk nærmest støttede Jordan. Jordan besatte det der Vestbredden. Altså det der Vestbredden har været besat af Jordan også. Det var så briterne, der ledede den jordanske hær. Så der skete, jeg skal have tid til at læse det, fordi jeg kan kun læse en ting ad gangen. Ja. Så det er jo et kæmpe område, oprør. Men altså grund af de der væbnede sammenstød mellem muslimske araber og sådan ting, og der er også lidt mor og sådan ting. Så jøderne dannede deres under forskellige undergrundshærer, sådan noget Hagana og også nogle andre, nogle der hedder Sterngruppen og alt muligt. Det kan man læse her. Det andet er på grund af de der, de er nødt til at bevæbne sig for at beskytte sig.
Så altså deres landbrugskollektiv er ikke bare ligesom den der massakre der 1929. De var godt klar, at miljøet godt boede der. Altså 1930, folk er godt klar, de har også hørt om det her. At der er 70 eller dansk by, der er helt rundt og blevet massakreret. Altså, de har været bange for, at det er sket for dem også, at vrede muslimske araber trænger ind på deres kibbutzer og deres... og begynder at myrde dem løs. Så de selvfølgelig samlet nogle våben sammen. Så de begyndte at samle våben i bevægelsen.